Hej og velkommen til Minecraft Servers. Eller ser du så ikke, når der står ny bolig til salg. Det er det, man skal bruge et hus. Hvad hedder det? Kiste, ovn. Og så en lille bitte rum. En seng. Kan vi ikke sove? Det er jo. Og mit center. Mit flotte center. Store center. Senge til salg. Mange senge. Blomsterbutik. Og mine træer, som jeg håber, der vil opvokse, men det er ikke sikker. Jeg håber det. Og ovne til salg. Mange ovne. Og kister til salg. Ikke så mange kister. Og nørdebutikken. Bibliotek. Ja. Forkert. Jeg skal lige ud. Jeg har det med arm. Det er lige meget. Og så er vi færdige med Minecraft Servers.